Minigolf kan spilles med stor fornøjelse året rundt. Det ser vi også her i Fun World, hvor nogle meget unge spillere dyster med den 17-dobbelte Speedway-verdensmester Erik Gundersen. Siden et alvorligt styrt helt tilbage i 1989, har Erik Gundersen kæmpet for at genvinde sin førlighed. I dag møder vi ham i sit nye tillidshverv som protektor for foreningen Lokalhjælp Esbjerg. Men før vi spørger til, hvad en protektor laver, så skal vi lige høre, hvordan en gammel verdensmester holder sit vinderinstinkt i ave over for de unge spillere. Jamen det er jo lige nøjagtigt det. Der går jo rigtig sport i det her, og det er jo super sjovt. Det er første gang, jeg er ude og spille minigolf herude i Fun World, og jeg vil sige, det er en kæmpe sjov oplevelse. Og der går konkurrence i at spille med drengene her, det er faktisk rigtig, rigtig sjovt. Nu er du blevet protektor. Hvad laver en protektor? Jeg blev kontaktet af Jytte og John i forhold til Lokalhjælp Esbjerg, og blev spurgt, om jeg ville være protektor for projektet, og jeg synes, at det er et fantastisk ting, de har sat i gang for år tilbage, og jeg har været inde og kigge og har fået vist, hvad de har lavet af forskellige ting og tiltag med indsamling, og har gjort og lavet oplevelser for børn og unge, udsatte børn og unge i Esbjerg Kommune, og givet dem en oplevelse, og jeg synes, det er så prisværdigt, at, og det vil jeg bare rigtig gerne gå med ind og støtte, og kan jeg være med i forskellige arrangementer, og på den måde deltage, så gør jeg gerne det. Hvordan får man overskud til det? Det tænker jeg slet ikke på, fordi når man tænker på de kræfter, der lægges i det, er frivillig arbejdstid, og tid er jo penge i dag, og folk prioriterer mange ting. Jeg tager hatten af for, at man laver fundraising i Danmark og i Esbjerg på den her måde. Lokalhjælp Esbjerg er jo ikke kommet ud af den blå luft. Det er søskendeparret Jytte Fromberg og John Jensen, der er ildsjælene i en helt anderledes forening. Nu skal vi høre, hvordan ideen opstod til at starte Lokalhjælp Esbjerg. Ja, men det var jo fra starten af et ønske om at prøve at gøre en positiv forskel for nogle børn, som måske ikke havde så let til at komme til de ting, som vi andre tager for givet. Og så valgte vi, vi skulle have fundet en model, hvordan vi greb det an. Og så prøvede vi at kontakte Esbjerg Kommune og nogle handicapinstitutioner og fandt så frem til den model, som vi har i øjeblikket. På hjemmesiden Lokalhjælp Esbjerg står der i overskriften, vi støtter udsatte børn og unge i Esbjerg. Men hvordan finder man frem til dem, der trænger til en opmuntring? Det var også en lille smule svært i starten, fordi at når vi kontaktede nogen, så troede de næsten, at det var løgn. Altså der ringer ikke bare nogle vildt fremmede mennesker og siger, har I lyst til at komme ud og se en fodboldkamp? Og det ved vi i hvert fald, at der er nogen, der efterfølgende har fortalt os, at de ligesom havde sagt til de her børn, jamen vi prøver at tage ned på stadion, men gør jeg nu ikke nogen forhåbninger. Men vi stod der jo og var klar med billetter og nogen til at give autografer og sådan noget. Og der startede vi egentlig med vores første kontakter, fordi der var så nogle institutionsledere med. Og de kunne jo så fortælle om en masse af byens øvrige institutioner. Og jamen, efterhånden så har vi egentlig fået så et ret godt netværk, synes jeg, hvad det angår. Men skulle der være nogen, som føler sig overset? Altså, vi har prøvet at få en liste via Esbjerg Kommune, men vi vil jo gerne til gode se alle. Lokalhjælp Esbjerg har i sin korte levetid sat mange ting i værk. John nævner her et par højdepunkter. Ja, men så vi har da haft nogle højdepunkter. Vi har haft Danmarksmesteren i rally herovre, som kørte race med en gruppe børn, udviklingshemmede børn, ude på køreteknisk anlæg i Varde. Der har været nogen ude at flyve helikopter. Og vi har fået en ekstraordinær forpremiere på filmen Asterix og Vikingerne, hvor vi så var de første, der fik lov at vise den i Danmark. Kvit og frit i øvrigt. Og så har vi arrangeret nogle limousiner, der kørte børnene hen foran biografen. Den røde løber var rullet ud. Så det var en ret spændende dag, tror jeg, at børnene synes. Nu er minigolf i dag og go-kart. Hvad er det næste? Jamen nu skal vi jo så her den 13. ned i Musikhuset og se Pippi Langstrømpe, hvor vi så har arrangeret, at børnene kommer op og møder skuespillerne bagefter og kan få lov at blive fotograferet sammen med dem. Det er så det, der står nærmest for. De unge, der spiller minigolf med Erik Gundersen, kommer fra børne- og ungdomsgruppen Grådyb. Og det er Lisbeth Pallesen, der skal sørge for alt det praktiske. Og er det så turen værd?
Det er absolut turen værd. Det er en helt fantastisk og sjov oplevelse for de her børn at være med til det. De har glædet sig rigtig meget til det, og nu har vi deltaget nogle par gange før, og det er sådan nogle helt specielle oplevelser, og de har utrolig meget ud af det og snakker meget om det bagefter os. Hvordan oplever du Lokalhjælp Esbjerg? Jamen, jeg oplever det som en helt fantastisk forening, som er startet af et søskende par. Jeg synes, det er et flot, stort arbejde, de gør, og det er frivilligt arbejde, så jeg er stor ros til dem. Hvordan holder man gejsten op? Jamen, det er sådan set meget let med de tilgængelser, vi får, og de glade børn, vi ser. Og så er det også det element, at vi arbejder jo for andres penge, kan man sige. Og det er jo også en motivation i sig selv at gøre sig umage og gøre det godt. Plus det, at der er også mange, der giver en hjælpende hånd, når vi afholder nogle arrangementer osv. Og det forpligter jo også i forhold til at gøre sig rigtig umage. Det koster noget at arrangere de her ting. Hvem betaler? Ja, men der er vi jo så heldige, at byen har nogle rigtig gode virksomheder, som er rigtig gode til at støtte os, når vi har noget. Og så søger vi nogle fonde og den slags ting, og ud over det, så kan man også blive medlem af vores forening, og det er sådan noget, alle kan være med til. Det koster 50 kroner om året at blive medlem, og 1000 kroner for firmaer. Så det er sådan noget, alle egentlig kan være med til. Hvordan bliver man medlem? Ja, der er jo sket noget helt nyt nu jo. Fordi at vi var jo så heldige at få tilladelse til at lave det, der hedder SMS-donation. Og i dag er det faktisk muligt at sende en SMS-besked med teksten Esbjerg til 1231. Og så giver man helt automatisk 50 kroner til vores foreningsarbejde. Der kommer selvfølgelig en lille hilsen tilbage igen på sms, som tak, og hvor man sådan kan læse lidt mere. Hvor vi også oplyser om vores hjemmeside, fordi inden på vores hjemmeside, der vil man kunne følge hver en krone, der kommer ind, som går til aktiviteter for den her gruppe børn. Så drenge, nu er turen kommet til go-kart. Er I klar til en dyst? Ja! Ja. Sådan. Vi slutter med en sport, som kan begejstre alle med benzin i blodet. Inklusive Erik Gundersen, der lige skulle ud på en enkelt omgang. Ingen tvivl om, at Lokalhjælp Esbjerg har gjort en helt almindelig torsdag til en dag, der bliver husket som noget helt særligt. Programmet om Lokalhjælp Esbjerg er produceret i samarbejde med Funworld og restaurant Dronning Louise på Torvet.